Vi håber, vi kan være med til at løfte og støtte kvindefodbolden, altså selvfølgelig AGF's kvindefodbold, men også kan være med til at gå foran og være med til at lave andre partnerskaber måske, men i første omgang at støtte AGF's kvindefodbold, og det skal der jo forskellige midler til, så der er gode vilkår. Det er det, vi håber på. Det betyder rigtig meget. Vi sagde, da vi startede det her projekt, at det var helt afgørende, at byen og alle de kommercielle partnere, der også er i byen, har lyst til at støtte op. Og der er det rigtig vigtigt at have en stor samarbejdspartner som Salling i ryggen. Så det kommer til at give et kæmpe boost, og det kommer til at flytte de rammebetingelser, som er vores første prioritet at rykke på for de her piger. Hvad er det, I ønsker i forhold til de her muligheder, der nu ligger? Jamen, vi har været afklaret med, at vi skal stå på et fundament af den østjyske talentmasse, og det skal vi fortsat gøre. Så det handler om egentlig at give pigerne bedre vilkår til at blive dygtige idrætsudøvere og atleter. Så det her, det skal være med til, at vi kan styrke setupet, vi kan lægge på i forhold til det, vi gør både på og uden for banen rundt om pigerne. Det er jo et fantastisk signal, som Salling Group går ind og laver, ved at gå ind og lave sådan en aftale med AGF Kvindefodbold. Det er stort, det er rigtig stort, det er et historisk stort sponsorat for ligaen, og det viser også, at det er den vej, vi gerne vil med udviklingen af kvindefodbold, så det er en fantastisk dag. Vi synes, det er et rigtig godt område for os at støtte op om nu, og vi håber, det også kan spredes ud til andre steder, og at andre har lyst til at lave sådan et partnerskab. Så vi har store forventninger til det, og vi glæder os rigtig meget til samarbejdet. Så det er rigtig vigtigt, at en stor koncern som Salling går ind og siger, at vi vil gerne kvindefodbolden. Fordi de også tror på det på samme måde, som AGF har gjort, og som rigtig mange i Danmark gør lige nu. Så det er vigtigt at få dem med til at sende et signal om, at vi kan rykke det her, og det kan vi gøre sammen. Det er en stor anerkendelse af AGF's arbejde og ligaens arbejde, at der simpelthen er virksomheder af den størrelse, der begynder at kunne se nogle muligheder i at gå ind og støtte op om kvindefodbolden. Og det håber vi også, at nogle andre virksomheder, de helt store, der kan være med på. Og det fornemmer vi faktisk, at det går den vej, så det er vi jo selvfølgelig rigtig glade for.